yeah. Folk snakker meget om Kofoeds Minde, men de fleste har aldrig været her. De kender overskrifterne, ikke menneskene. Ingen ser det hele, de ser kun det de vil se. Bag de låste døre findes mennesker, der prøver at holde sig oppe hver dag. Vi kæmper med hovedet, med fortiden og os selv. Så før du dømmer sted, prøv at høre historien først. Folk tror det kun er råb og vred, men de ser ikke alle de stille øjeblikke. De ser ikke når nogen sidder sønderknust, prøver at holde sammen på sig selv igen. Vi vågner op med tanker der larmer. Nogen har sovet dårligt hele natten. Nogen skjuler smerte bag grin. Andre holder bare hovedet oven vandet. Ja, der findes konflikter herinde. Der findes dage, hvor temperamentet eksploderer. Men mange her kæmper med mere end folk udenfor nogensinde kommer til at forstå. Traumer, diagnoser, svigt og vred. Mennesker der blev tabt alt for tidligt. Og nogle gange føles det som om verden allerede har dømt os på forhånd. Ingen ser det hele, de ser kun det de vil se. Bag de låste døre findes mennesker, der prøver at holde sig oppe hver dag. Vi kæmper med hovedet, med fortiden og os selv. Så før du dømmer sted, prøv at høre historien først. Ja, men der findes også et grin herinde. Musik fra værelserne sent på dagen. Mennesker der hjælper hinanden op, når livet bliver for tungt at bære alene. Nogle finder ro gennem samtaler, andre gennem gaming eller musik. Nogle sidder ude og ryger sammen og prøver bare at få tankerne til at falde ned. Der er personal som faktisk prøver, selvom vi ikke altid gør det nemt. Og ja, nogle dage går alt galt, men sådan er livet når mennesker kæmper indeni. Folk tror måske vi er kolde mennesker, men mange her føler faktisk for meget. Det er derfor nogen eksploderer, når hovedet og hjertet ikke kan mere. Vi er ikke perfekte, vi laver fejl, nogle store, nogle svære at forstå. Men vi er stadig mennesker, stadig sønner, stadig venner, stadig nogen der prøver at finde fred i os selv. Ingen ser det hele, ingen mærker det vi bærer rundt på. Så før du kalder os monster, så prøv at se mennesket først. For bag murene findes historier, ingen hører om på TV. Og måske vil flere forstå os, hvis de faktisk lyttede lidt mere. Kofoeds Minde, det er ikke bare et sted, det er mennesker.